Og så er vi startet igen her med noget mere FTL Faster Than Light, hvor jeg synes, at jeg er kommet ret langt. Og der er allerede et distress signal her. Skal vi tage ind til det? Jo, lad os det. Og vi searcher shippet og får en masse fuel og nogle missiler, som vi kan bruge. Men det er okay, fordi jeg har snart et meget opgraderet skib. Ja. Lad os hoppe videre. Heroppe, lad os prøve det. Prøv at se. Send dronerne afsted. Skyd deres våbensystem. Eller muligvis skyd på deres skjold egentlig. Ja, lad os skyde på deres skjold. For ellers så lader de det bare op hele tiden. Men nu skyder på deres våbensystem. Er de virkelig det? Fordi de har ikke nogen pilot. Okay, så de vil give mig... Jeg har ikke brug for missiler, så jeg accepter ikke. De vil bare give mig missiler. Boom! Lad os se, hvad de giver i stedet for. Når de dør, giver de bare en masse mere scrap. Det er så også fair nok. Kunne jeg så sådan set opgradere mit skjold to gange til? Men vil jeg have energien til det? Det vil være lidt knapt. Jo, lad os lige prøve. Og så en energi. Nej, det kan jeg ikke. Okay, så gemmer vi altså lige pengene. I tilfælde, at der kommer en shop eller noget andet. Og det har gået ret godt indtil videre med at sende og bruge det her repair, så det tror jeg bare, vi gør igen. Hvad fik jeg? Fik endnu en repair-ting. Så kan jeg sælge den i hvert fald. Men nu kunne jeg sådan set... Nej, vent. Er der en store... Der er en distress her. Jamen, det har jeg jo klaret. Ja. Så nu kunne jeg sådan set opgradere... Det er sådan der. Og har jeg stadig nok? Ja. Samme som jeg ikke har nok til det hele. Jo. Og lad os prøve at hoppe herop en gang. We will never surrender one of our crew to slaves. Nej, det vil vi i hvert fald ikke. Send dronerne efter dem. Skyd på deres... Har de en teleporter? Nej. Jeg er lidt bange for med alle deres slaver, de bare finder på at sende deres slaver over. Men jeg tror, vi skal skyde på deres skjold, fordi de har ret meget skjold. Så hvis jeg endelig kommer igennem skjoldet, så vil jeg også have, at det forsvinder. Sådan der. Boom. Ja. Så lige pludselig ikke så godt med slaver, når de ikke arbejder så hårdt for en. Fordi... Der er deres ild, åbenbart. Mit skjold, de har fire nu, så deres våben kan ikke engang komme igennem. Now, we surrender. Take one of our slaves as a tribute. If you destroy us, they'll die anyway. Jeg tror lidt, hvis jeg nakker dem, så kan jeg måske redde flere af jeres slaver. Og jeg vil ikke have, at I skal leve videre, så I kan have flere slaver. Så I kan fange flere slaver. Så vi siger, surrender is not an option. Så må vi håbe, at slaverne de ikke alle sammen dør. Så jeg fik en fuel... to missiler, en masse scrap og en defense drone Mark 1. Nice. Så hvad gør en defense drone? Det er i hvert fald bedre end sådan en lille repair drone. Jeg bliver alligevel ikke skadet, når jeg har så meget skjold. Men så skal jeg næsten have en mere i den der, og en mere strøm.
Sådan der. Sweet, jeg har en defense drone nu. Cool. Ja, lad os tage ind til deres. Så kan jeg skyde missiler ned og sådan noget. Give them fuel. Skal jeg hjælpe eller være ond? Skal jeg hjælpe eller være ond? Hjælp eller være ond? Hjælp. Så fik jeg en Burst Laser Mark 1. Så den kræver to mere power. To mere power på mit våben. Relevant. Den giver... Den shoots per charges 2. Damage per shot 1. Damage per shot 0. Men har til gengæld 1 iron damage. Hvis jeg nu satser på, at jeg kan få nok scrap til at få dem begge to tændt, så vil jeg ikke tænke over, hvad der er bedst. Så der er en store herhen. Jeg har ikke rigtig så mange penge. I hvert fald ikke, hvis der er et eller andet stort og dyrt. Så lad os bare prøve at tage herhen. Ja, attack the pirate, helt sikkert. Og skyde deres våbensystem. Hold kæft, de har mange store våben. Det kunne være ret fedt at få deres... Nakke deres våbensystem. De kan ikke ramme, ser det ud til. Eller er det min defense drone, der skyder tingene ned? Det vil selvfølgelig også tænkes. They look like they don't want to fight. They're trying to escape. Skyd på deres... Hvad hedder det? Pilot-ting. De vil give en missil, en drone og noget scrap. Nej, pirater, I skal bare dø. I'm sorry, men... Eller jeg er ikke sorry. Men I skal bare... Nuggets. Jeg skal ikke krænde rundt og være pirat andre steder. Så fik jeg en boarding drone. Jeg ved ikke, måske en boarding drone bedre end en defense drone. Jeg synes ikke, den har hjulpet mig så meget. Lad os se. Den skal så bruge 3 energi. Hvilket jo så gør dem endnu bedre. Men på den anden side, så bliver den jo selv skudt på. Jeg skyder jo ind i deres skib. Ej, lad os bare køre med den setup, vi har. Tænker jeg, kan vi måske sælge den op i storen? Ej, lad os lige prøve at lige tage endnu et uudforsket område. Oh shit. Alle sammen ind og hjælpe ham. Ja, du bliver nødt til at flygte. Nej, ind igen. Den vinder hvis den der. Se, du skal hen på motor igen. Du skal hen på skjold. Nathan, du bliver bare der. Og Hector, du bliver bare herhen i dronebane igen. Yes. Skulle jeg... det er farligt, men... Nej, lad os tage herhen. Yes, continue. Ja, lad os attack, helt sikkert. Og når der kommer noget at skyde på, så skyder vi. Come on. Gud er stealth. Skyd der stealth. Go. Nu skyd på deres våbensystem. Boom.
væk med jer. Masser af scrap. Og et eller andet haul missile. Det er måske ikke dumt. Hector, ned og reparere. Måske er det bedre med et haul missile, så kan jeg også bruge nogle af mine de der missiler, som jeg alligevel ikke har brug for. Om ikke andet, så tror jeg i hvert fald bare, at jeg skal flyve videre til... Og jeg kunne selvfølgelig også lige tjekke, om der var noget herude. Lad os gøre det. Der var en enkelt drone part og en masse scrap. Det var det værd. Så nu skal jeg godt nok forbi en store igen. Lad os tage hostile. Not distress. Maybe. Nu må lige se, hvis... Ej, jeg ved nu, hvis jeg... Det er fint nok at kunne dodge lidt mere. Ja, sådan der. Og... Så har jeg 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ja, det er til alle mine droner. Det må være sådan, det er. Yep. Men jeg skal lige have Hector tilbage og beskytte. Og så tror jeg bare, vi flyver til det der distress score. Skal jeg sende min reparermand over? Ja, det har virket så godt indtil videre. Yes, fuel, drone parts og scrap. Sweet. Og så hen til Storm, ja, for vi skal købe en masse nyt fuel. Fuel. Og så må vi se, hvad vi har. Stealth weapons, prevent your weapons. Fire from disrupting your cloak. Allowing you to shoot at will while cloaked. Huh. Allows the ship to jump to any previously visited beacon. Det der var måske ikke dum, så kunne jeg flyve forbi exit, og så kunne jeg flyve videre til nogle andre nogle flere systemer, og så altid kunne hoppe tilbage til exit. Inden at de der onde ting kommer når møde mig. Jeg har jo ikke nogen stealth weapon. Jeg har jo ikke nogen cloak alligevel. Så lad os prøve at tage den der. Og så kan jeg lige sælge nogle ting. Jeg står og så sælge. Og så tror jeg bare, at vi sælger de der to repair dudes der. Væk mere. Skulle jeg måske sælge? Nej. Ja, lad os prøve sådan her. Og så var det, hvis der jeg så flyver hen forbi exit, så kan jeg altid flyve mere rundt i systemet og tjene en masse scrap. Og så altid bare kunne i sidste sekund lige hoppe tilbage til exit. Så jeg kan trade minus, nej det vil jeg ikke, det vil jeg i hvert fald ikke. Så nu kan jeg bare flyve rundt og udforske. Need fuel for... Despite the barren area, a trader has set up a shop at this beacon. He presents this offer. Man får 9 fuel for 3 missiler. Ja tak, helt sikkert. Og ja, vi flyver bare videre rundt. Nu har vi jo fået en masse fuel her. Nej. Okay, jeg sendte defense drone ud. Den der defense drone skulle gerne hjælpe mod... Lad os tage deres våben ud.
Den her defense drone skulle gerne beskytte mig mod asteroiderne. Det ser også sådan ud. Det er super. Og de har nærmest ikke noget skjold, fordi de bliver ramt af meteorer. Så jeg kan bare fokusere på deres våben. Så kan de slet ikke skade mig heller. De har bare nogle silly robots, der står og hopper på ilden. Nå, de vil give mig en masse missiler og nogle drone parts. Nej tak. Jeg har ikke brug for et ton af missiler. Altså. Seriøst. Droner all the way. Så i stedet for, så får jeg noget fuel og en hel masse scrap og noget droner. Det er meget, meget bedre for mig. Lad os hoppe videre. Der er et distress call. Distress call, let's go. Det har gået så godt med at reparere indtil videre. Lad os bare reparere noget mere. Yeah. Og nu kunne jeg sådan set... Okay, jeg kan i hvert fald... Nu har jeg maxet mit power. Så er spørgsmålet, om jeg skal tage noget mere i våbensystemer. Ja, lad os bare gøre det. Og så kan jeg altid skifte poweret over til den der missile-ting, hvis det er, at jeg... Hvis der er et eller andet, jeg skal, virkelig skal target mit damage på. Nå, skal vi tage det system eller det system? Lad os tage det mest yderste herude. Forhåbentlig så er det godt et. En masse scrap og en crystal lock bomb. Hvad er det? Den koster kun én power, i stedet for to. Det er måske ikke dumt. Det er måske slet ikke dumt. Men hvad gør den? Self-teleporting explosive that does no damage but creates a defensive wall preventing movement in or out of the room. Nej, det er sgu, det er sådan set lidt ligeglad med. Den sælger vi bare på den første station. Nå, men jeg tror bare, jeg må hoppe tilbage til exit. Sweet, det virkede. Og så hopper vi videre til næste sektor. Go. Ny achievement. Explain your mission. You arrived at the heart of the last Federation fleet. Your access codes get you past initial security and direct feed to the capital ship's war room. Admiral Tully speaks first, saying, "What is the meaning of this? Who are you?" Also explain our mission. You are. Explanation is met with the murmurs of cynicism, and belief among the officers. General Tursel of the NG Brigade speaks up. Intel suggests potential counter to rebel technology. Risk all or save none. Explain the weakness of the enemy fleet. Ja, okay, jeg kan alligevel ikke vælge andet. Jamen, så jeg fik noget fuel. Sweet. Så kan jeg hoppe en hel masse rundt her i det her system. Inden jeg smutter videre. Så lad os bare gøre det. Ja, lad os bare... Og de to våben skyder våben, et ene våben skyder på deres våbensystem, og det gør det andet, det gør den anden også bare. Og hvad vi skal fokusere på deres skjold i stedet for. De har godt nok meget skjold. Sådan der. Nu har de ikke så meget skjold længere. Og de ser ikke rigtig ud til at kunne skade mig hjemme mit skjold. Så det er bare super. Det er bare super. Yeah. Det gav mig nogle hel masse scrap, og hopper vi videre.
Yes. Skal vi have defense drone? Ja, det ser ud som om, de skal finde på at sende missiler. Og har de en teleporter? Nej. Så lad os skyde deres... Lad os skyde deres våbensystem med begge vores våben. Og der er en intruder. Hector efter ham. Og det må du også godt hjælpe med. Og så går du tilbage til skjoldet, og Hector, du tager dig altså lige af det der. Boom, væk er de. Så vi venter lige til Hector er færdig med at reparere. Og... Nej, Hector, for fanden. Du var der død af mangel på oxygen. Det skal du sige en anden gang, Hector. Nej. Hvad laver du? Du er lidt fjollet lige nu, Hector. Synes jeg. Godt nok. Nå, er der nogle ting, vi bør opgradere? Koster det så ikke også mere power, de her ting? De her systemer, de kræver vist ikke mere power, så man opgraderer dem. Allows remote opening and closing of doors. Upgrades the blast doors that pair fire, spread intruders. Ja, det er måske meget smart at opgradere. See your enemy power use. Ja, den er nok også meget smart. Det er nok også meget godt med det der. Jeg tror lige nu, der er jeg bare ved at opgradere til den sidste kamp. Så jeg tror, det er meget godt at bare prøve at opgradere så meget som muligt. Ja, lad os bare op her, han. Sætter vi bare det hele ud. Nu er en pause. Og så skyder vi på jeres våbensystem. Undskyld. Ja. Let's go. Hvad laver vores... Skyder vores defense drone på deres drone egentlig? Næh. Jeg tror mine våben de skal skyde på deres skjold i stedet for. De har for meget skjold. Oh, jeg har sgu den intruder. Flot pjort. Hector, du tager sgu da sygt meget skade. Nå, gå ind igen, Hector. Lige. Nej, Hector, gå ud igen. Send mennesket ind. Muligvis ikke den bedste idé. Nej. Menneskeflygt. Send Hector ind igen. Hvad laver du her overhovedet? Vi har nok et skib. Nej, Victor. Hector. Nå, det er fordi, der er kommet et hul. Hen og hjælper med at reparere. Ud igen. Lad os lige se. Han er på motor, han er på skjold, han er på våben, Hector, du er på angreb, og du er på pilot. Ja, det er fint. Så
lad os jump videre. Warning flagship jumping. The rebels are about to gain control of this beacon. Nah, det må vi hellere stands. The rebels have expanded their search here. Very dangerous. Hvad fanden gør jeg? Lad os prøve til det her. Skyd på deres... deres våbensystem måske? Nej, prøv at, hvad har de sat? Jo, de har sat en hel masse på deres våbensystem. Hel masse energi på deres våbensystem. Så hvis vi targeter det først, så... Forhåbentlig så... Så spilder de i hvert fald en masse energi på det. Yes, noget af deres våben virker i hvert fald ikke noget. Åh nej, der er sgu da en intruder. Hector efter dem. Hector, burde du ikke være sådan super god til det her? Det synes jeg bare ikke, du er. Hvor er det en bøllepank? Eller, vi sender altså ham herover. Nå, de teleporterer tilbage igen. Hector, du skal hen. Boom! Jeg nakkede dem! Jeg var fuldstændig fokuseret på noget andet. Cool. Så... Ja, yeah, lad os prøve at hoppe herned. Fordi det giver åbenbart ikke noget at slås mod de der rebels. Rigtigt. Igen en hel masse på jeres... Lad os prøve det her. Og intruders. Victor, efter dem. Og vores... Sådan der. Nak dem. De flygter igen, okay. Jamen det går jo for rygende det her. Det går endda så forrygende, at jeg glemmer tiden. Og jeg kan godt se, efter den her kamp, så bliver vi altså lige nødt til at pause episoden her. Jeg tror, jeg skal begynde at skyde på deres skjold. Fordi det tager da bare for lang tid at komme hjem. Yes, så røg deres oxygen. Det er sildt. Tag det der skjold ud. Godt nok, skjold er væk. Skyd på deres våben. Væk er de. Bummelum. Ja, jeg bliver vel næsten nødt til at hoppe herhen. Som jeg ved, man godt vidste, de var der. Yep. Afsted med dronerne. Skyd på deres skjold. Til at starte med. Åh gud, de er inde hos mig. Løb. Åh gud, der er ild. Nå, fanden ikke. De er slukket. De er flygtet igen. Du skal derind. Hector, du skal derop. Jeg skal lukke den der. Det går en del værre for dem, end det går for mig. Hvis vi nu skyder deres
Victor, er du sød lige her? Hector, mener jeg. Får lige styr på deres... på vores oxygen. Det ser ikke så godt ud. Så er de færdige. Good job. En fuel fik jeg. Og op herned. Åh gud, jeg har sgu da ikke set, at jeg har... at mine... droner, de... Du skal også herop. Åh oh, nej, det hele det går i stykker. Hvad skyder jeg overhovedet på? Hvor er Nathan? Okay, du må løbe ned i repair-rummet. Du skal tilbage dertil. Du skal tilbage dernede. Lige tager deres våbensystem ud. Nathan, du må lige... lige huske skibet en gang. Du skal dernede hjem. Du skal derop. Nathan, forresten, du er sgu da ham, der skyder vores våben. Du er ham, der flyver. Det er egentlig ret vigtigt, vi kan evade, så lad os lige få repareret det hernede. Har vi ikke taget deres våbensystem ud endnu? Nå, nu kan vi få vores defense drone ud også. Så de vil give os fuel drone... Ej, for fanden, nu glemte jeg at pause afsnittet igen. Fuel drone... Ja, det kan vi vel... godt, eller jeg har ikke brug for... Jo, lad os bare tage det. Fint. Og så pauser vi altså episoden her. Det blev en lang en. Men jeg håber, I kunne lide det. Og vi ses. Hej, hej.